Dette er Amalie Skrams historie. Amalie blev giftet væk som 19-årig til en 10 år ældre kaptajn. Hun fik 2 sønner, men ægteskabet var ulykkeligt og sluttede brat. Amalie rejste derefter til Christiania for at starte sin forfatterkarriere. Hun blev gift med den danske forfatter Erik Skram, og de får en datter sammen. Det var hårdt for Amalie at kombinere familielivet og forfatterskabet. Og i perioder led hun af psykiske problemer. Hun lod sig indlægge på sindssygehospitalet. Kort efter døde Amalie Skram med en alder af 58 år. Og det var så Amalie Skrams historie. Slut. Charles Darwin og hans historie. Op til det moderne gennembrud var danskerne et gudfrygtigt folk. Det var gejstligheden, der styrede selvopfattelsen og moralen. Det passede godt med idéerne fra romantikken om det guddommelige og det smukke i naturen, som mennesket havde en mystisk forbindelse til, ligesom menneskets forbindelse til Gud. I 1872 i Danmark udkom en bog skrevet af Charles Darwin, og den hed Arternes oprindelse. Det var et videnskabeligt værk, og det gjorde op med de tidligere tanker om menneskets oprindelse, men det var svært for folket at se moralen. Og de kunne ikke danne sig et billede uden en Gud. Men hele meningen med bogen var, at man ikke behøver en Gud, men at det var fysikken, der var den rigtige påstand. Det var så historien om Charles Darwin. Slut.